Ny single fra Benny Benassi featuring Gary Go, Sender mig, fik du her i Aftenradioen på ABC. Mit navn er Kjelle, og nu er vi kommet til et punkt, som jeg har glædet mig rigtig meget til. I næste uge, der er danskergruppen Aqua aktuel med en ny single, nemlig Like a Robot. Og i den forbindelse, der har Danmarks nok mest respekterede producer, Darvik. Han er manden bag Kato, han er manden bag Icon, og jeg kan nævne flere, som han altså producerer for. Blandt andet Michael Rune og Nadia Gattes har han produceret musikken til deres nye single, Min Indre Stemme. Vores nummer 5 på ABC Top 50. Og i den forbindelse med Aquas nye single, der har han altså fået lov til som den eneste dansker at remixe nummeret officielt. Og så har jeg fået lov til at give dig en premiere på det. En uge før tid har jeg fået lov som den eneste radiostation i Danmark at give dig en premiere på Darvik remixet af Aqua Like a Robot. Så nu vil jeg gerne præsentere Aqua Like a Robot i et Darvik remix.